skal vi unbox den her. Det er sådan et armbånd, man stiller, eller som man tager på. Sådan. Ej, det er sådan nogle. Bare sige. Wink. Okay, venner. Moment of truth. Ah. No, no, no. Sorry, det venner. Ah. Venner, det der, det var for vildt. Ej, jeg bliver nødt til at prøve igen. Sorry, det lige før. Det der, det er for vildt. Ja, hvis I også gerne vil have det, så kan det købes i Jesperhus. Forresten, ikke reklame. Så kan man bare gøres. Den er virkelig fed. Og så er der også flere af dem, der følges tre med i pakken. Men der er så nogle billige skræmme. Så hvis man ikke har lyst til at have det på et armbånd, så kan man også bare tage den af. Så kan man sige. Sorry, far. Jamen, det er dig. What the fuck? Er det en jule, eller hvad? Så er jeg bare sådan. Nu er jeg jo sådan rigtig uprofessionel, som jeg bruger min telefon. Og det er selvfølgelig en iPhone 7. Når der selvfølgelig lige er kommet en helt ny iPhone 15. Det er jo bare mega professionelt. Det eneste jeg har sådan lige pt, det er mine møbler. Der er også hjemme hos min far. Der har jeg en kamerastatue, men jeg er hjemme hos min mor. Ja, min mor har det, skal jeg sige. Selvfølgelig skal det vende den anden vej, siger jeg. Tænker I sikkert derude og sidde. What the fuck, hvad er det her, lige sagde? Tænker I sikkert derude og sidde. Fantastic kvalitet. Du skal flyve op af. Ikke ned af. Altså venner, det er jo. Den burde flyve. Synes jeg ikke, den burde flyve op af. Så har jeg en pistol, der minder om. Den kan skyde sådan nogle, og de flyver faktisk ud. Så de holder op i lidt længere tid. Det er sådan droneagtigt noget. Det er det samme bare i armbånd. Blue Ranger! Hvis I ikke kender det, så er der noget, der hedder Power Rangers. Og det er for meget gamle dage. Helt tilbage fra den gang, jeres mor og far lige var børn. Bare spørg jeres far eller mor. De har sikkert set. Ellers er det noget. Red Ranger! Den er blå. Det ved jeg ligesom godt. Skal vi lige prøve de to andre? Nå,
det var i hvert fald Spinning Top Excellent Unboxing. Og ja, hvis man ikke har lyst til at lege med den her fine lille speedo, så må man forsinke den. Det var da meget sjovt for mig. Altid. Altid. Kan jeg ikke tale i dag, eller? Men hvis der på et tidspunkt der er sådan et bumlelarm. Two seconds. Så det er fordi, at hvis jeg lige kunne høre hende, der sagde basse, så var det min mor. Ja. Hende skal jeg ikke tænke over. Det er hun nemlig ikke med på optagelse. Hvis der var et tidspunkt, hvor jeg gerne vil se min mor eller min far, så kan jeg prøve at se, om jeg kan overtale dem. Men ellers så er det også helt fint, hvis det ikke har lyst til det. Der er mange, der sådan... Er du egentlig jøde? Og nej, det er jeg ikke. Så min far, han er jøde. Men jeg er ikke jøde. Hvis jeg har været i Jylland, hvilket jeg lige har, så kan jeg godt være lidt jøde. Jeg skal bare spørge mig ikke, men den er for meget for det. Så siger han... Så kunne jeg endelig være tilbage. Igen. Men, jeg tror egentlig, det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den her, så klask den der like-button. En ordentlig en på snuden. Og den der subscribe-button. Prøv lige at se her, venner. Det her, det er meget seriøst. Meget seriøst. Batman, han ser lidt sur ud. Hvorfor Batman så pissur? Fordi du ikke har subscribet til Sizers kanal. Og Batman, er det må jeg gerne lige vise, hvad det er, man skal gøre med subscribe-button? Selvfølgelig. Altså med dig? Selvfølgelig. Og det er bare det, man gør. Indtil den er helt flad. Ikke også, Batman? Jo, det er det. Husk at se min Batman Begins video. Vi ses!